Hej, jeg hedder Cecilia, og jeg står bag Copenhagen Cakes, som er en kageblog, hvor jeg deler opskrifter og billeder af fantastiske kager og lækre desserter. Jeg har lavet de her super, super fine cupcakes med stribet frosting, og nu vil jeg rigtig gerne vise jer, hvordan man får sådan nogle fine striber i sin frosting. Det man bare skal bruge er pastafarve, og så skal man bruge en forholdsvis ren pensel. Jeg lover, at den her pensel, den er altså ren. Jeg har bare brugt den sammen med blå pastafarve, og så er den blevet blå. Det, der er fedt ved pastafarve frem for almindelig sådan konditorfarve, det er, at pastafarve, det er sådan en gelé-agtig konsistens, og det er meget, meget mere koncentreret. Nu er det nogle ret store muffins, jeg har bagt, så de her muffins kan godt tåle, at jeg bruger en lidt stor tyl. Hvis det havde været mindre muffins, så havde jeg brugt en lidt mindre tyl. Jeg tror, jeg tager min allerstørste tyl i dag, og det her, det er en tyl, der har en diameter på 12 mm. Så den er altså stor, og det kommer til at se sindssygt flot ud. Jeg putter tyllen i sprøjteposen, helt ned i bunden. Nu skal jeg til at male striber inde i sprøjteposen, og jeg lægger den lige ned på mit bord, åbner siderne op og sørger for, at den ikke klasker sammen. Så tager jeg min pensel, og så kan jeg dyppe den lidt i pastafarven og begynde at male striber langs med sprøjteposens inderside. Man bestemmer selvfølgelig helt selv, hvor mange striber man vil male. Jeg tror, jeg laver 3 striber. Så har sprøjteposen fået sine 3 striber, og nu kan jeg fylde den op med min frosting. Det er bare vigtigt, når jeg fylder frostingen på, at jeg ikke kommer til ligesom at smøre striberne helt ud, så de ikke er sådan helt klart defineret længere. Så det gør jeg helt forsigtigt. Jeg bruger lige mit trofaste hjælpemiddel, en tom vase. Se, hvordan striberne de har sat sig ind i sprøjteposen. Se lige, hvor fedt det her det ser ud. Jeg kommer til at smatte det lidt ud her på siderne, men jeg håber ikke, det gør så meget. Nu vil jeg gå i gang med at sprøjte frosting på min cupcake, og jeg tror bare, jeg laver sådan en helt klassisk, smuk rund swirl på cupcake. At se, hvor flot det blev. Den er helt defineret og klar. Den blå streg, der følger langs med frostingen. Det er jeg altså godt tilfreds med. Nu laver jeg lige resten.